Vad skriker vi om? Youtube-video. Vi laver en YouTube-video. Okay? Ja, den her. Og hvis I ved det, så dukker der mange videoer. Det her, det er den tredje video. Jeg har bare ikke sat den anden video op. Jeg kan bare se, at jeg bygger over på din. Kan du lige hjælpe med at bygge? Okay, fint. Okay. Hvorfor YouTuber vi den her bane? Det er fuldstændig lige meget. Okay, vi laver to baner i YouTube, okay? Det er fordi... Vi har lavet to baner. Ja. Og den her, der må vi gå uden YouTube og med YouTube. Okay? Ja. Yeah. Det var ikke til jer fans. Hvis I er kæmpe fans, så kan I bare gå over i Dalby nummer 4. Ja, men I Nej, Mik. Hvorfor sagde du det? Så kommer alle bare derover. Og så møder os YouTuber, på grund af, de er så glade. Det laver jeg. Jeg ved ikke. Ej, vi lader være med at sætte den her ud. Jo, vi sætter den ud, men bare ikke gå over. Jeg mener det. Okay? Hvis du gør det, så ringer jeg til politiet. Er du en kukuk? Jo. Okay, jeg fortæller jer, hvad jeg bor i. Det bor jeg i. Man kan se det på min mund. Det er fordi, I må bare ikke høre det. Ellers så kommer alle bare over til os, og er så glade. Det er faktisk sødt, når folk de bliver glade. Altså, tænk hvis de gav os penge. Money. Vi slutter den video nu, fordi min video skal være meget kort. Og husk den her. Husk at like og subscribe og tryk på klokken. Yes.